Når man skal købe en gave, så er det altid rart at få en ønskeseddel. Men det er jo ikke altid, man har det. Hvis man skal ud til en eller anden fest, man kender måske ikke dem, man skal ud til så godt, man har ikke været der før, man kender ikke deres stil, ja, så kan man gå rundt i butikkerne i timevis. Men der er nogle tricks, man kan bruge, og dem skal vi have her i Bibis bolig. Bibi? Ja, Jeppe? Tak fordi jeg må få din hjælp. Prøv at se her. Ja. Det her, det er et billede af dem, som jeg skal ud til. Det er nogen, jeg kender fint. De bor sådan her. Mm-hmm. Hvis vi zoomer lidt ind, så kan du se, der står noget her på sofabordet. Jeg ved ikke, hvad der er. Grankogler eller noget? Et pynt, tror jeg måske, ja, bare. De synes, det pynter. Ja. Og heroppe, der er der en lille trold og noget farvet lys og en projektor. Ja. Men der kan du sådan ligesom se, deres stil går ud fra. Ja. Det er vel det, når vi skal ud og købe gave, man skal. Altså, der er altid forskellige veje, man kan vælge, når man skal ud og købe gave. Hvis det er nogen, man kender godt, som det er i det her tilfælde her, så vil jeg altid foreslå at komme med et eller andet personligt. Jeg ved godt, det er nemt at falde i den der fælde, siger jeg, hvor man kommer med et buket blomster. Det er altid dejligt at få blomster. Men der ligger bare sådan et ekstra lag lækkerhed og glæde i at få en gave, som er givet med omtanke. Mm. Så mit forslag vil altid være, hvis man tager hjem til nogen, man kender godt, kig på deres hjem. Tag fat i nogle af detaljerne. Når jeg kigger på det her hjem, så nogle af de ting, jeg ser, det er, at de har selvfølgelig en forholdsvis afdæmpet farveskala på alle de store ting, men hvis man går ned i detaljerne, så er der en masse farve på. Mm. Så det fortæller mig faktisk, at de godt kan lide farver, men at de måske er sådan lidt varsomme med at komme på de store ting, fordi de er bange for, at de kommer til at larme for meget. Mm. Så min allerførste idé til dig, det vil være, at vi skal finde noget med farve på. Ja. Så herovre i regionen, der kan jeg også se, at de har børn. Der er nogle farvede kurver, der er nogle blyanter, der er nogle forskellige ting i. Og når man er en familie, som har mindre børn, så er man stadigvæk lidt i det der sådan legeagtige univers. Nu står vi ved optimisterne, og det tænker jeg, at det læner sig rigtig godt op. Nogle af de ting, vi har snakket om, der er noget farve på, og de har det der sådan lidt sjove, skæve, legeagtige univers. En optimist er en klassisk ting. Jeg ved godt, at de har været i vælten i nogle år nu, og de er blevet lavet i alle mulige forskellige udformninger, men det er en ting, vi kender. Det er en ting, vi kan forholde os til. Den sender en signalværdi, som vi alle sammen kender. Så det er ikke sådan en wow, helt vildt mærkeligt forskrækket ting at få. Så hvis vi skal... kommet igen, ikke? Og det er de har været i lang tid. De bliver her, og de udvikler sig hele tiden. Okay. Der kommer hele tiden nye optimister til familien. Så det er en genstand, vi kender til, så man ikke vil blive forskrækket over at få, og hvor man ikke vil tænke, hold da op, hvad er det for en mærkelig ting? Så en orange eller et eller andet? Ja, en orange, det kunne være en fin idé. Det kunne også være en gul. Jeg synes i hvert fald, det skal være en med farve, at vi skal gå uden om nogle af dem, der er træfarvet. Hvis vi vælger en optimist, så synes jeg, vi skal vælge en mand. Ja. Det her, der er jo en dameoptimist og en mandeoptimist. Hvordan ser man det på den? Det er da tydeligt at se. Kan du ikke se det? Overhovedet ikke. Det her, det er kvinden, og det er manden. Hvordan kan du se det? Du kan kun se ansigtet. Du kan jo se, der se ikke... øjnene. Den har da øjenvipper, den her. Det er altså rigtigt nok, hvad jeg siger. Det her, det er manden. Det er damen. Så ved du det. Men du kan da ikke... Der er jo ingen kødt del. Men det er sådan, det er. Nå, okay. Faktisk. Det er sådan, det er. Det er faktisk fuldstændig rigtigt. Så det er ikke bare inde i mit hoved. Det er også, det er helt herude i den helt rigtige virkelighed. Jeg skulle bare lige være sikker på, at det ikke bare... Ja, og grunden til, at jeg synes, det skal være en mand, det er fordi, hvis du kigger på alle de der sådan nogle små pyntetænger, der er rundt omkring, det er klart, at det er kvinden, der stillede dem. Det er nok hende i forholdet. Og det er bare klassisk mange hjem, at det er kvinderne, som ligesom sørger for, at alle de der pyntetænger, alle hyggetingene, det er kvinderne, der sætter dem på. Og jeg synes nogle gange, en mand godt lidt kan forsvinde i det der, især hvis han ikke ligesom står helt stærkt i sin herresko, så kan han godt blive sådan lidt overrumplet af alt det der feminine noget, der skal ham også rundt. Det kan man godt, det kan man nok, man kunne. Ja. Så derfor så synes jeg, at det er en rigtig god, sådan en lille anerkendende ting at gå efter en optimist, der er en mand. Så rammer du både kvinden med noget med farve på. Vi tager en gul mand. Vi tager en gul mand. Ja, det er godt. Hvis det er den sådan lidt klassiske værtindegave, vi går efter. Det er ikke en voldsom maskulin. Den er glad, Jeppe, men de kan godt være glade. Ja, det kan de absolut. Også uden at miste noget af deres maskulinitet. Det kan de faktisk godt. Skulle det meget Rambo over ham. Hvor man kan også få dem i guld og sølv og sådan noget. Ja, man kan få dem i alle mulige. Man kan få dem i... Hvem er det så, man giver sådan nogle sølv og guld ting? Jamen, det kunne sagtens være lidt af den samme type familie. Men hvis man nu forestiller sig det her hjem her... Eller når jeg kigger på det, hvis puderne havde været taget ud, hvis reolerne, farverne over i reolerne havde været taget ud, at det var mere gråt og sort naturfarver.
gulvtæppet havde været et andet, at det var råhvidt, at bordet havde været sort, så har vi et meget mere sådan enkelt, stilrent farve, ikke farveløst, men mere neutralt farvehjem. Og der vil det passe til. Der vil det være en fejl at komme ind med en farveoptimist. Altid kig på, i stedet for at kigge på de store linjer i hjem, så på at tage fat i nogle af de små detaljer, hvis du vil give en personlig gave. Hold øje med farverne på puderne, hvad der står i reolerne og sådan noget. Fordi så ser du lige pludselig, hvad det er, folk de rigtig godt kan lide. Ser du det, når du sådan kommer ind i fremmede hjem? Går du sådan, og, altså, hvis du kommer hjem til mig for eksempel, det er ikke noget, jeg kan slå fra. Nej, det kan slå fra. Nej, jeg kan ikke slå det fra. Jeg vil bide mærke i detaljer. Jeg vil helt klart lynhurtigt... du ved, ligesom i The Matrix, hvor der er den der... Er det ikke i The Matrix, men de der billeder, der man kommer... Hvor de står sådan på sådan en stor skærm med sådan en masse billeder. Nå, det er sådan, jo, min hjerne der, ja, fungerer. Ja, okay. At det, hele tiden, alle mulige input, så... Og så ryger de ned gennem sådan en filter i min hjerne og lager sig som en historie. Så det er ikke noget, jeg slår fra, og det er ikke noget, jeg kan slå fra. Og det er ikke noget, der sådan betyder noget. Det er ikke noget, som gør, at jeg dømmer eller fordømmer eller tager et menneske ekstremt. Det er bare en historie, jeg skaber. Så ja, det vil jeg, fordi det er sådan, jeg fungerer. Sådan min hjerne fungerer. Det lyder slet ikke som en diagnose overhovedet. Jeg ved det. Nå, godt. Herovre, ikke? Æstetikdiagnose måske. Herovre, ja. Dem nævnte du faktisk for mig, at det var en mulighed. Ja, det kunne nemlig også være en mulighed. Igen, fordi hvis man kigger på det hjem, så ligger der noget i detaljerne. Altså, tæppet er der et mønster i. Over i den der reol, der er der en masse sådan nogle små personlige ting. Så derfor så kan man faktisk godt... træk den ret langt med en værts- eller en værtsindegave med og gør den meget personlig. Bare den er lille. Okay. Altså, hvis sådan en her Create Your Future, det er jo et fint lille quote, som alle kan forholde sig til. Den er sort og hvid og er rigtig fin, og den kan man lige sætte ind på en lille hylde. Men hvis du tænker, fint quote det her, og du så kom med en ting i sådan en kæmpe stor ramme, altså 60x120, og sagde, værsgo. Så vil det simpelthen blive for voldsomt for folk, altså, fordi hvor fanden skulle de gøre af den gave? Hvordan, man kan ikke forholde sig til noget, der er så stort. Så de gaver, man skal give til nogen, som er sådan en skolebekendte eller bare en lille værsting, altid sørg for, at det er noget i en forholdsvis lille størrelse, som folk de kan placere ind i en kontekst. Og kan stille væk. Og stille væk, lige præcis. Ja. At de skal gøre sig besvær for at placere den ind i deres hjem. Okay. Men nu er jeg ikke sikker på, at jeg lige vil vælge, eller jeg ved, at jeg ikke vil finde på at vælge den sort-hvide til dine venner, som du skal på besøg hos. Jeg vil vælge en med noget mere farve på. Og der er der ligesom sådan to veje, man kunne gå. Man kunne enten vælge at honorere de der sådan lidt pyntegenstande, der er, hvor der er sådan lidt krummelure på og sådan noget, som er din veninde, som har sørget for det. Eller man kan vælge at, hvad kan man sige... skubbe lidt i den mere, sådan, maskuline retning. Ja. Men begge, altså hjemmet vil kunne bære begge dele. Så hvis du vil gå i sådan den feminine retning, så kunne det meget vel være et af de her bogstaver, især hvis deres barn begynder med et af bogstaverne, eller de begynder med et af bogstaverne, eller der bogstaverne kan stilles ind i en eller anden kontekst, så vil det være fint. Men de har jo et meget feminint udtryk. Synes du alligevel det? Ja, det synes jeg alligevel. Så kom vi lidt væk fra optimisten igen. Ja, så kom vi lidt væk fra. Og hvis du vil gå i et mere maskulin udtryk, så kunne sådan en her være en god idé. Igen, så er vi ude i noget sådan designklassisk, som alle kan forholde sig til. Det er ikke noget, som støder nogen. Det er ikke noget, man på den måde skal tage stilling til eller have en skarp holdning til. Man kan bare ligesom kigge på det, og så lade øjet sådan fornøjes med farverne. Ja. Okay. Er der lige en enkelt ting på falderibet, du kunne mere på? Ja, jeg så faktisk en ting herovre, som jeg tænkte. Men igen, så kommer det lidt an på, hvor modig man har lyst til at være i sit gavevalg, og hvor godt man kender familien. I min bog, så er det altid sådan, at jeg synes aldrig, man skal påtvinge nogen en gave. Nej. Så hvis man ligesom kommer med en eller anden helt vildt mærkelig ting, og sådan glædestrålende overrækker det til værtsparet, og de er bare sådan her, oh my freaking god. Ja. Hvor skal jeg gøre af den her ting? Man kan simpelthen ikke være bekendt at komme som gæst og påtvinge ens værtspar en ting, de skal tage stilling til, og de skal have i deres hjem. Man ved det godt selv. Det der, hvis man har fået en eller anden rædselsfuld vase af sin moster eller tante eller et eller andet, og man kan simpelthen ikke få sig til at bytte den, fordi man synes, det er dårlig stil. Og så gemmer man den væk, og så skal man bare huske, at hver gang tanten eller mosten kommer og tager den frem, for ellers så bliver man så ked af det. Ja. Det må man simpelthen ikke gøre over for dem, man er gæst hos. Man skal være ordentlig i sit gavevalg. Og hvis man vælger at give den noget personligt, så sørg for, at det er noget, man er sikker på, der rammer spot on. Men derfor kan man godt være lidt modig og være en lille smule kantet. Ja. Og jeg så de her
pingviner og gæs, er det nok? Ja, det er gæs, ikke? Jo. Tror vi. Ja. Som jeg faktisk tænker godt ville kunne gå i det der hjem der. Mest fordi jeg så over på reolen, de havde sådan en lille sjov figur. Så de havde ikke noget imod at have lidt humor og have lidt sådan nogle sjove ting derinde. Og fordi gæsten så har træfarvet dem, så er de jo heller ikke fuldstændig sindssyge eye-catchers. Men så har de lidt det der lille humoristiske twist med de prikkede gummistøvler på. Så hvis du sådan har lyst til at være lidt mere personlig og bare en lille smule mere modig i din værtsgave, så kunne du godt give dem en af dem. Jeg tror på, at den vil have det rigtig, rigtig godt på sofabordet. Måske den der lille skål der med de der pyntede ting, der ligger. Der kunne den lige stå og tørre sine fødder, når den har fået gummistøvlerne af. Jamen. Og den er ikke så maskulin, kan man sige. Nå, nu jo, det er en... det. Og det er jo... Nå, det er en and. Det er en and. Det er en and. Det er en and drik. Med røde gummistøvler. Ja, der er ikke noget galt med røde gummistøvler. Man kan godt være en mand og bære lyserøde gummistøvler. Ja, det kan man godt. Ja, ja. Bare sikkert, ja, det kan and drikkerne. Hvis man er en and. Nå, inden vi går til den anden opgave, så vil jeg bare lige sige, når jeg kommer med en eller anden gave, så gør jeg ligesom alle andre, at i det sekund, jeg giver den, selvom den er pakket ind, så siger jeg, at den kan byttes. Og det siger jeg 27 gange, mens de åbner den op. Er det god stil eller dårlig stil? Det er jo, fordi man ikke tror på sit valg, er det ikke det? Det er... Eller er det for at give dem måske, muligheden for at slippe? Ja, måske nogle gange. Og andre gange er det også, fordi man ikke vil bringe folk i forlegenhed. Fordi man selv ved det, hvordan man har det, når man får en gave, man ikke bryder sig om. Ja. Så det er for at sige, at jeg har valgt den her gave til dig, men altså, gaven er ikke så vigtig. Den er ikke så vigtig for mig. Det er ikke sådan en super personlig gave, jeg har brugt helt vildt meget tid på at give dig, eller at finde. Og det er okay, du bytter den. Jeg er helt okay med det. Der ligger ikke noget personligt i det. Jeg bliver ikke fornærmet over det. Så jeg synes ikke, at det er god eller dårlig stil. Jeg synes bare, nogle gange, det er lidt misforstået. Fordi hvis man nu har fundet en gave, som man glæder sig for mig, så ligger der en kæmpe glæde i at give gaver. Jeg er en kæmpe glæde i at gå ud og finde lige præcis den ting, som jeg bare ved, at personen bliver sindssygt glad for. Jeg er jo som sådan en lille barn, jeg kan næsten ikke vente med at give gaverne og se folk åbne dem og blive glade for dem. Fordi det ved jeg, at de gør. Så meget stoler jeg på mit valg, hvis jeg kender mennesket godt nok i hvert fald. Og så bliver jeg glad, og så kunne jeg aldrig nogensinde drømme om at sige, at den kan også byttes og sådan noget. Så hvis man ligger sådan, hvis man står sådan sikkert i sit valg og er sygt glad for og skal give den væk, så siger man det jo ikke. Du siger simpelthen direkte, at den her, den har jeg brugt 20 timer på at finde, og det er lige dig, og du skal bare... Jeg behøver ikke at sige noget. Man kan bare se på mit ansigt, jeg står sådan her og tripper og sådan min gave nu, vil du godt have min gave nu? Ja, så jeg er bare helt vildt. Altså, men selvfølgelig kan jeg også nogle gange komme med en gave, hvor jeg bare sådan, okay, jeg skal bare komme med et eller andet. Men jeg siger det aldrig, det er ligesom, hvis man træder ind i et hjem, og folk, det allerførste, når man træder dørtærsken, er folk, de så siger, ej, du må altså undskylde, der er lidt rodet. Og så siger man, nej, det er da overhovedet ikke rodet, og det er ligegyldigt. Hvorfor det her? Altså, det er mit valg, hvordan mit hjem ser ud. Hvis folk, de kommer på besøg hos mig, så må de tage med, hvordan det ser ud. Det vil jeg ikke undskylde for. Godt være, jeg bor, nogen synes, at jeg har en mærkelig smag. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at der er alt for mange ting, at de bliver helt... Men det er jo mine gæster, det må de jo deal med. Det er mit hjem. Ja. Så når folk kommer ind i mit hjem, så er det mit hjem, og det må de bare acceptere. Så kunne aldrig nogensinde drømme om at sige det. Fordi man bliver bragt en lille bitte smule i forlegenhed som gæst, når man kommer ind og skal sige, nej, jeg synes ikke, der er rodet, eller kom nu bare ind og så være til stede. Og man bringer også den, der får gaven, en lille bitte smule i forlegenhed, når man siger, at den kan byttes, inden gaven overhovedet er blevet åbnet. Ja. Fordi så allerede der har man ligesom sådan lagt i kakkelommen til, at der skal komme en eller anden reaktion, når gaven bliver åbnet. Så er jeg bare sådan mere sådan tilhænger af, at tusind tak for, at jeg måtte komme. Jeg har lige taget en lille ting med. Hvad behøver man ikke at sige? Nej. Okay. Det prøver vi fremover, når vi kommer med en anden med gummistøvler og andre ting. Bare stå stolt i dit gavevalg, i dit andet gavevalg. Nu kommer vi så der, hvor jeg ikke har gjort et valg. Ja. Fordi hvis, og det tror jeg faktisk rigtig mange, det er der, hvor de primært står og har problemer med at finde gaver. Det er jo netop ikke, når du kender dem, men når du kommer ud i de situationer, hvor du kommer ud til nogen. Du aner ikke, hvem de er. Du har ikke været der før. Du ved, de er måske et eller andet direktør for noget, eller hvad de nu er. Social- og sundhedshjælper, et eller andet. Men du ved ikke mere om dem. Nej, du kender dem kun i en kontekst, som ikke er privat. Kender ikke deres stil, og kender dem ikke. Altså, ja. Hvad gør man så, udover blomster, som er valget? Ja, folk de vælger tit blomster, ikke? Og det er fordi chokolade, det kan også være sådan lidt en faldgruppe, hvis det nu er nogen, der sådan... Nå, ja, nej, men tusind tak, og så spiser de overhovedet ikke chokolade, fordi de, det ved jeg ikke, er på kur, eller hvad ved jeg, eller så kan man komme med en flaske vin. Ja. Men det kan også være en faldgruppe. Hvad nu, hvis de ikke drikker vin og sådan noget? Så blomster, det er ligesom et safe valg. Ja, de kan være tidligere alkoholikere på vej ud af det, eller et eller andet. Det dur ikke. Nej, men præcis. Helt safe, er det så klassisk, vi skal tænke, eller hvad?
Jamen det er det, fordi hvis du nu tager for eksempel blomsterkonceptet, og så overfører det på en genstand, blomsterkonceptet er safe, fordi alle, altså alle kan lide blomster. Alle bliver glade for blomster. Det kan godt være, at man måske ikke lige synes, at de passer ind i, i farverne til ens hjem, men alle bliver glade for blomster. Ja, ja. Blomster er smukke. Så hvis man ligesom tager det, og så overfører det på en genstandskoncept, find en ting, som man ved, alle bliver glade for. Mm. En klassisk ting, som måske ikke løfter en indretning helt vildt meget, men heller ikke noget, som man skal tage stilling til, som ødelægger en indretning. Og jeg vil helt klart gå efter nogle klassikere. Altså, de fleste Royal Copenhagen-ting, det er en klassiker. Alle ved, hvad det er. Alle kan godt lide en lille Royal Copenhagen-ting. Det er, hvis det er en kaffekop, men fint, så kan man drikke sin morgenkaffe, men den bliver stillet ind i et skab, så det er ikke noget, der ligesom sådan skal stå fremme og påkræve sig opmærksomhed hele tiden i ens hus. Så en brugsgenstand kunne være et godt bud, en lille lækker brugsgenstand. Altså det kunne også være et super lækker spækbræt, for eksempel. Men hvis man gerne vil købe en ting, som ligesom er noget, der sådan kan stå fremme, så er kælervæsen et rigtig godt bud. Fordi kælervæsen er sådan en moderne klassiker. Vi kan altså forholde os til den, vi kender den alle sammen. Ja. Nogen har måske sådan lidt et kærlighedsforhold til den. Ja, det må jeg indrømme. Ja, der er sket et eller andet med den, ikke? Ja, men så godt kender man alligevel dem, man skal ud og besøge. Ja. At man ved, om de er kælertypen eller ikke kælertypen. Hvis man har på fornemmelsen, at de er kælertypen, så vil det være en god idé. Men jeg vil ikke vælge... Men det er vel også kun væsen i primært, fordi det, de laver, det er sådan nogle klassiske ting generelt, ikke? Altså, det er jo også dem, der står bag det her, men præcis. Jeg tænker bare, det behøver ikke lige være en vase, jo. Det behøver ikke lige være kælervasen, altså den med striberne, som kæler på en eller anden måde er blevet kendt for. Fordi kæler, de laver rigtig mange andre ting. Jeg vil gå efter en anden klasse ting, fordi jeg synes, den med striberne påkræver så meget opmærksomhed. Altså hvis man kommer i sådan et helt stilrent, helt sådan skrællet ned hjem, så vil den jo stå der og råbe, se mig. Så lad være med det, find en ting, som er mere neutral. Altså den her for eksempel. Den her vase. Eller noget lignende vil være et udmærket bud. Den har en klassisk formgivning. Så formgivningsmæssigt, der er den ikke sådan en, der skriger på opmærksomhed. Men den er lækker. Den har en lækker organisk formgivning. Så selvom den er sådan helt klassisk, så bliver den ikke dødssyg. Altså den kan noget andet. Og så det, der er ved det, det er vel også, at hvis vi kommer ud til dem her, og de er sådan nogle, der spræller, og jeg ved ikke hvad, så kan de jo putte noget i, der spræller. Præcis. Det er det, der... Præcis. Ja, ja. Så hvis du vil give noget, en vers eller en vers indgave med til et par, som du ikke har været hjemme og besøg for, eller et menneske, du ikke har været hjemme og besøg for, og som du ikke kender privat, men i en anden kontekst, så gå efter noget, som er lækkert i formgivende, som er rent, som er klassisk, så folk selv kan bestemme, hvad de skal gøre med det. I stedet for at påtvinge nogen dit billede af, hvem du tror, de er. Ja. Ja. Eller mit eget billede. Præcis. Oh, ja, jeg ville købe sådan en her, ikke? Skjerns Magasin. Den er jo, det er jo super. Den bliver alle jo glade for. Det er jo Matador. Alle kan lide den. Jamen, jeg ved det godt, de er altså, ikke? Jo, de gør det. det er rigtig sødt, og jeg holder meget Matador, ligesom jeg tror, at nærmest alle danskere gør. Jeg kender ikke nogen danskere, som ikke bryder sig om Matador. Men den skal man jo forholde sig sindssygt meget til. Altså, man skal forholde sig til den. Hvis jeg fik sådan en her, jeg ville ikke ane, hvad jeg skulle stille op med den i mit hjem. Den ville ryge ind i bunden af et skab. Den passer slet ikke ind i mit hjem. Nej. Og det er det, jeg mener. Du har en holdning til det. Du har nogle følelser omkring det. Mm. Det vækker nogle billeder ind i dit hoved. Mm. Du synes, den er pæn. Mm. Jeg skal men helt det, klart have den. Men det betyder ikke, at den er det. Nej. På en absolut skala. Og det er jo det. Altså, alt sådan noget her, det er jo simpelthen så ekstremt subjektivt. Så hvis man vælger at give en gave, så sæt dig. Lad være med at være subjektiv. Okay. Vær objektiv. Mm. Vær objektiv sådan, at du ikke kommer og afleverer noget, som folk bare overhovedet ikke bryder sig om. Man har ikke lyst til at give en gave væk, som folk ikke bryder sig om. Nej. Men hvad med det andet par? Dem som jeg kender, ja, med det billede, du så før, de ville jo egentlig godt. Der ville den der være meget sjov. Det er jeg stadigvæk ikke sikker på. Det er du stadig ikke sikker på? Nej, fordi hvis du kigger på, hvordan de er lidt mere sådan fjollet i deres indgangsvinkel til tingene, og er mere moderne også. Det er jo et ungt par, ikke? Er det ikke det? Ja, det er et ungt par, der bor der. De har ikke samme tillidsforhold til Matador, som vi har, som vores generation har. Og de er sådan lidt mere sprællende i farverne og lidt mere sådan kontemporære i deres stil. De ville synes noget andet var sjovt.
De ville synes noget sådan lidt skørt, skævt noget med noget farve på vil være fedt. Det ville de her, de ville ikke bryde sig om det her. De ville sætte det der fra sig, og så når du var ude af døren, så ville de skynde sig at sætte det om bag et billede, og okay. Så huske at tage det frem, når du kom. Men okay. Det må man ikke gøre nej. Mod andre. Nej. Men der er også den mulighed, at man rykker lidt om derhjemme for at få plads til tingene, fordi du... Det hørte jeg, at du snakkede om, at du gerne ville jo, at du nogle gange gør. Ja. Så hvis du for eksempel skulle have sådan en, når du nu også holder en masse dår, og du havde jo købt en 3-4 hus eller sådan noget, hvad ville du gøre? Altså nu, jeg siger, det kommer ikke til at ske, at det er nogen, som kommer til at købe 3-4 okay. huse. Det, jamen, det passer slet ikke ind til musik. Du kan få det af mig. Tak, Jeppe. Det, når Jeppe er ude af døren, så er det det her, jeg gør. men vi kan godt tage det bare sådan som tankeeksperiment. Mm. Altså, jeg holder jo af, at tingene skal godt, leve. Du får det nu, ikke? Nej, jeg vil ikke. Okay. Må jeg så selv få lov til at vælge, hvilket et af dem der? Okay. Det er, nå, så det er selvfølgelig også en mulighed. Ja. Der er forskellige farver og former. Hvis man får en ting, eller selv køber en ting, som man synes er rigtig pæn, og som man er rigtig glad for, og som får ens hjerte til at banke en lille smule hurtigere, når man ser det, og får ens øjne til at stråle en lille smule mere, bare fordi er glæde over en genstand, så skal man sørge for at lade den skinne. Mm. Og så kan man ikke bare, hvis vi tager de her, hvis vi bygger sådan en lille landsby her, med de her huse her, så har vi lavet en lille landsby. Ja. Og så sådan en optimist lige her, sådan en maskulin. Eller en lille sådan en, du ved, de der mænd der, når man laver togbaner, så når man byggede de der byer, der kan vi også have et lille tog, du kan forbi. Nej, men så bliver det sådan en unit. Så bliver det sådan en helt sådan en installation, og der er ikke nogen af husene, som ligesom får lov til at stå ud for sig selv. Nej. Men hvis vi tager et hus, vores yndlingshus, må jeg godt tage det andet i den der? Ja, det må du okay. godt se. Jeg tror, jeg tager banken. Mere over. Ja, det er klart. Banken, den har penge. Ja. Det har jeg brug for. Ja. Den tager jeg. Men hvis vi nu tager den her bank, og så sætter den sammen med noget helt andet. Sætter den ind i en... Prøv lige at finde et eller andet. Kan lige prøve at lave en lille installation et eller andet sted? Nu laver vi her. Her er der en ren hylde. Hvis vi så tager og sætter den her bank ind sammen med... nu, det er bare tilfældige ting, ikke også? Det er ligegyldigt. Men hvis vi tager og sætter den ind sammen med noget, som har en anden formgivning end banken selv, altså omgiver den med ting, som er noget andet end den, så ser man lige pludselig bygningen rigtig meget. Frem for, hvis der stod 4 huse, så ville det ligesom bare blive en unit, som man bare sådan lige vil skøjte hen over, og så bare konstatere, når her er et stykke matador. Så det handler altid om de genstande, som man er ekstra glad for, at sætte dem ind i overraskende kontekster, hvor de får deres eget lille formsprog, hvor de får lov til at være visuelt midtpunkt for de ting, man sætter udenom det. Så det er det, man skal gøre, hvis man så får den gave, som man ikke ville have. Måske af sin mand, så er det jo svært at gemme den væk, ikke? Jo, så er det rigtig svært at gemme den væk. Så giv den sit eget liv, altså. I stedet for så sådan at prøve at... Så kig lige på den, fordi der ligger jo noget enormt smukt i. Altså, der ligger jo i virkeligheden noget enormt smukt i, at et menneske har tænkt på en og fundet en gave til en, fordi mennesket holder af en. Og fordi mennesket er gået et eller andet sted, og så lige set en ting og tænkt, det der har jeg lyst til at give til min... kone, kæreste, barn, veninde, whatever. Lige der har mennesket standset op, og man har ramt det været i dets tanker. Det ligger der jo noget helt vildt smukt i. Så nogle gange så bliver man simpelthen også nødt til at lade være med at være så totalt bitchy og stram omkring, hvordan ens hjem skal være. Nogle gange bliver man også nødt til at omgive sig med ting, som man måske ikke lige første omgang elsker, men man elsker tanken bag dem. Ja, jeg gør det. Jo, du har lige sagt det. Du skal være så bitchy. Men jeg fik lov til selv at vælge. Jeg spurgte dig. Og det er heller ikke givet kærlighed. Det er fordi, vi stod og snakkede om det. Jo, men sådan er det jo. Altså, nu skal du ikke være så bitchy. Nej, okay. Nej, okay. Men må jeg godt bede om banken i stedet? Jo, det må du godt. Jeg får banken. Ja. Den ved jeg lige præcis, hvor jeg skal stå henne så. Jamen, tak for den gang. Og vi ses så næste gang, du lige husker banken. Ja. Ja. Det er min bank nu. Er der penge i den? Ja, så er jeg rigtig glad for den. Yeah.